Vi kunne måske også lige have brug for en god intro. Ja. Så det var vi vise dig nogen, og så kan du lige vurdere, om det er gode introer eller ej. Jeg glæder mig. Og vi starter med Carl Holst Jam, a.k.a. Søren Lippert. Han er vært på TV2 News. Yes. Er der selfie i baggrunden? Nej. Ej, hvor tageligt. Og nu skal du se. Så. Okay, wow. Så. Hallo? Juhu. Han har faktisk ikke fattet, at han er på. Vi ved ikke, hvad det nej, faktisk er. Nej, hvor er det fedt. Åh, velkommen. Jamen, det bliver bedre nu. Åh, nej. Sådan. Så er vi i gang. Eller nej, det er vi så heller ikke. Nej, nej, hvor er det synd. Ja, det er rigtig synd. Den russiske økonomi er ekstrem grad. Åh, nej. Nu kommer han tilbage. Læg mærke, han svært trækker. Olie og gas. Klippede de bare det der på? Landbruget skal finde andre markeder, for Danmark står fast for sanktionerne mod Rusland. Det er med mig også tavlet, at deres kollegaer kan tydeligvis have observeret, at han er forsinket. Præcis, så de går lige på snappen præcis. Og følger ham. Det er så usolidarisk. På vej igennem lokalet, vi har selvfølgelig ringet og undersøgt sagen, ikke? Ja. Og Søren Lippert, hans ur gik simpelthen forkert. Han troede, klokken var noget andet end 8 den 31. december om morgen. Det er ikke ligesom her, hvor der en sød pige, der siger, Anders, nu. Så er det altså nu. Nu starter optagelsen. Nu er det nu. Du skal med. Ja. Han er egenansvarlig. Ej, hvor er det synd.